Hej, det er Mark fra PaddleRack. Jeg står her med Nox AT10 18K Attack. at modellerne er lavet i samarbejde med Tapia, som er Nox's topspiller og som en af de bedste i verden. Man så også debat her til Danish Paddle Open, hvor Tapia spillede med det for en af de første gange. Det, der kendetegner det bat her kontra et almindeligt AT10, det er, at der er altså meget mere fokus på power i det her. Det er det ved, at det er diamantformet bat. Det betyder, at sweetspottet det ligger lidt højere. Og derudover så har det den her 18K carbon ramme, som altså er med til at give dig en bedre føling med bolden, og det giver dig også en lille smule bedre kontrol. Til sidst så kan man nævne, at den skum, der ligger i battet, den altså også tilgiver dig en masse power. Så er du en spiller, som enten søger noget power i dit spil, eller som spiller aggressivt og godt kan lide at smash, jamen så kunne det her altså være et rigtig, rigtig godt bud til dig. Du kan finde det inde på padrack.dk, eller kom forbi vores butik i Horsens. Vi ses.